Jeg hedder Jørgen. Jeg er gift med Lena. Lena mødte jeg ved en tilfældighed hos nogle venner i Åbyhøj i Aarhus. Det var tilbage i 63, så i 1964, der blev vi gift. 1974, der havde vi to børn på det tidspunkt, og Lene, hun var 34 år, og jeg var 32 år. Børnene, de var henholdsvis 5 og 7 år. Jeg arbejdede som kleinsmed i et mellemstort virksomhed i Vejle, og Lene, hun var hjemmegående husmor. Vores baggrund er, at vi begge to er gået ud af folkeskolen i henholdsvis 7. klasse og 8. klasse. Jeg er uddannet som kleinsmed, og Lene, hun har arbejdet inden for hotelbranchen. Lene er opvokset i Vejle, og hendes forældre er begge fra Vejle. De er også håndværkere. Mine forældre, der er min far, han er snedker, eller var snedker, og min mor, hun var arbejdsmand på et mejeri blandt andet, så de var alle sammen ude arbejdende, mens vi var børn. Lenas fritidsinteresser var hovedsagelig syning, porcelænsmaling, og Lene hæklede det en del dengang. Og mine fritidsinteresser, de lå mere over på det tekniske. Jeg lavede en del med elektronik, og jeg arbejdede inden for civilforsvaret på det tidspunkt, så det vil sige, det gik jeg også en hel del op i. Indretningen af vores lejlighed, den var ret almindelig på det tidspunkt, og mest bestående af nye møbler, som vi havde købt i forbindelse med, at vi blev gift. Det var hovedsageligt tiltræsmøbler, vi købte. Ikke i en bestemt klasseform, altså bestemt mærke, men bare nogle tiltræsmøbler, som vi nu kunne lide dem.